Velkommen til Fup og Fusk. Der er mange af jer, der sidder og spekulerer om en blok her. Det kan jeg lige vise jer med hammer. Fældet det kan også bruges bagefter. Lige meget. Så er hammeren slår ind på midten her. Jeg kan godt se det på en gang imellem. Det er ikke altid det virker, vel? Men for det bedste. Så har vi lige en anden. De får det helt plads ned. At blokken skal huske at bruge, ikke? Det er hårdt. Men det kan gøre med altid. Det er grundklarhuset, det er godt. Men satan, det ser godt fast. Det er ligesom virker det her. Jeg kan lige få lidt i øjnene over tæt på. I stedet for at lave lidt huller i kickstarter-skjoldet. Det er meget bedre det her. Satan, der er forhånd en vis til fælde her. Satan, den bliver god igen. Han skal da vist ikke til auto, der kører. Kan jeg sagt, det var godt, det bliver? Se, det var jo det der, hvis I skulle være i tvivl. Nu skal vi lige have en hel dag, ikke? Alt det der med bolden, det er så lige. Gider vi sætte med med. Og dæmper, det er lige sådan ligegyldigt. Fuldstændig ligegyldigt, mand. Og så venter det kobling snart. Perfekt kobling, perfekt kobling. Den er rar. Det kan vi altid bruge. Det kan godt ske, at vi lige skal have en bulle lidt ud igen. Men tak for i dag. Så nu ved jeg, hvordan I gør det en anden god gang.